Hallo? Jeg leder efter en, der hedder Mia Engqvist. Siger det her noget? I skal passe på med, at der ikke er nogen, der falder ned der. Ved I, hvor nummer 9 er? Hallo? Det er landsbylægen. Åbn op. Det her, det er privat jord. Ja, jeg er den læge, jeg ringede efter. En læge? Ja? Vi har ikke ringet efter nogen læge. Er det her ikke Mosevinger nummer 9 da? Et barn er alvorligt sygt med blodig opkast og feber. Det kender jeg ikke noget til. Er du Mia Engqvist? Nej. Men du bor her? Nej. Okay, men så vil jeg gerne tale med nogen, der gør. Ja, det er desværre ikke muligt. Og hvorfor er det så ikke det? Jeg er akutlæge. Der er tale om mulig løsning. Hallo, vent lige lidt. Du har absolut ingen autoritet til at bryde ind i andre folks hjem. Ja, og som du kan se, så er der jo ikke nogen syge her. Nej. Jeg skal tale med Mia Engqvist. Det er hende, der har ringet og meldt et barn syg. Er det her ikke hendes hjem? Der bor ikke nogen Mia her. Vel? Hvor finder jeg hende så? Der er ikke nogen af dem, der eksisterer her på øen. Jamen, hvad var? Ja, det var ingenting. Det var intet, du behøver at bekymre dig om. Jeg kan forstå, at du er i en nødsituation. Sådan er det jo på den årstid. Ja. Og der er alle de der bruger over på øerne, hvor det ikke er sjovt. Nej, hvad er det, der er sket derovre? Ugerne skal nok findes så. Ja, men altså, på den anden side kan man jo sige, at hun passede jo ikke ind. Hun var en slags råddent æble. Det er bare synd med barnet. Ja, men Ruth skal nok sørge for, at det kommer ud. Tror du på det? Det tror jeg bestemt. Ja, det kan godt være. Nej, du er ikke. Jeg kan ikke lade. Rød, mand. Det gør det jo ikke bedre. Man græd på dårligt med for en Det er heldig. Ja, oversked hår. Hej. Ja, du er faret vild. Færgestationen er 2 kilometer mod øst. Nå, nej, jeg er her, fordi jeg vil høre, om det er muligt at få et værelse til de næste 2 nætter. Et værelse? Ja.
Er det muligt at få et værelse, eller skal jeg gå videre? Der er sgu ingen andre steder end her, du. Ja, du kan sove hjemme hos mig. Det er sjældent, vi får så fint besøg her. Må jeg spørge om, hvad anledningen er? Ja, jeg er læge, og jeg er her, fordi at der er en frygtelig sygdom her på øen. Vi er alle sammen sunde og raske her. Nogenlunde. Er det muligt at få et værelse? Tak. Og hvor er værelset? Op ad trapperne. Selv tak. Mangler der noget derinde? En kop te til at sove på? Nej. Godnat. Hej, jeg er læge. Jeg er kommet for at undersøge dig i forbindelse med den sygdom, der florerer her på øen. Ja, jeg har ikke brug for nogen læge. Nej, men det er helt almindelig rutinetjek. Altså, jeg skal bare stille dig nogle spørgsmål, du ved, måle din temperatur og tjekke dit åndedræt. Nej, det er snart ikke rigtigt. Det er hurtigt gjort. Smertefrit. Fint. Okay. Har du mærket nogle symptomer som kvalme, opkast eller feber for nylig? Hvad med svimmelhed, sløret syn, åndedrætsbesvær? Vrangforestillinger? Har du hørt eller bemærket, om der er nogen her på øen, der måske har haft nogle af de her symptomer? Nej, jeg har det alle sammen godt her. Hvis jeg lige kan bede dig om at åbne munden op en gang og sige ah. Ah, Ja.
Kender du en, der hedder Mia? Mia Ingqvist. Hun har et barn, der er akut syg. Men jeg mangler deres adresse. Var der noget med halsen? Det så fint ud. Mia, kender du hende? Ja eller nej, kender du hende? Nej, jeg kender ikke nogen, der hedder Mia. En gang til. Så fint. Tak for det. Rigtig godt. Så vil jeg gerne lige stille dig nogle spørgsmål. Har du for nylig... Nu skal jeg lige hen til nogle te. Har du lyst til det? Nej, det Så behøver kan jeg vi ikke. sidde og snakke. Ellers tak. Har du mærket til feber, opkast eller kvalme? Ved du hvad, faktisk, jeg har haft en meget slem mavepine for en uge siden. Ja. Har du haft mavekramper, opkast? Idun fik det jo heldigvis kureret. Og hvordan gjorde hun så helt præcis det? Ved hjælp af Gudens almægtige kraft. Så ingen medicin går jeg ud fra. Jo. Altså, jeg snakker rigtig medicin. Medicin. Ja, febernedsættende, smertestillende. Nej, selvfølgelig ikke. Så tror jeg har, hvad jeg skal bruge. Eller komme videre. Tusind tak. Går du? Ja, det gør jeg. Har du lyst til at blive her? Tierne er trykt sig færdig. Gider du hente den fra køkkenet? Altså, jeg skal egentlig... Vi kan jo sidde og snakke og drikke nogle te. Det er så hyggeligt. Jeg har brug for en at snakke med. Sammen med. Det ville være så dejligt, du kommer. Okay. En kop te. En kop te. En kop te. Er den ude på komfuret? Det er ude på komfuret. Ja. Det er jeg super glad for. Værsgo. Den er varm. Det er rart, at du kom forbi. Hvis jeg siger navnet Mia Ingqvist, siger det der så noget? Kender du hende? Der gror ingen kvist på vores træer. Tusind tak for te. Det var virkelig dejligt. Godt. Jeg bliver nødt til at komme videre. Og så må jeg have det rigtig godt. Mange tak. Kom snart igen. Idun, der skal handles. Hurtigt. Ja, det ved jeg. Jeg hører dig. Nu er en intrusion mod alt det, vi har bygget op herude. Ja, og de er imod det. De andre, der har været her, de er ikke været lige så stedige som hende. Der er ikke noget. Idun. Tak skal du have. Det tager kun 5 minutter, det lover jeg.
Du brænder jo op. Har du fået noget mod feberen? Jeg har noget rigtig godt til dig. Så skal du nok blive rask. Jeg har fået dem af guderne. De siger, at hvis man spiser dem, så bliver man rask. Men du får dem først, når du har fortalt mig, hvem Mia Enqvist er. Mia? Ja. Ved du, hvem hun er? Ja. Ved du, hvor hun er? Kom nu. Ja. Ved du det? Jeg troede, du var taget afsted. Det ser ud, som om der alligevel var brug for mig. Du har ikke givet hende nogen af dem der, vel? Nej, men det er vigtigt, hun får det. For ibuprofen blandet med salicylsyre, det er det rene gift for nyrerne. Jeg har ikke givet en salicylsyre. Nej, det har jeg. Det der, du aner ikke, hvad du taler om. Pilebark er blevet brugt for dets høje indhold af salicylsyre i årtusinder. Længe før aspirin blev opfundet. Du skal ikke behandle mine patienter med naturmedicin, når jeg behandler med rigtig medicin. Du har ikke nogen patienter her på øen. Og nu tror jeg, hvis det er bedst for alle, hvis du går. Hvad fanden har I gang i? Du skal ikke forstyrre os. Det der, det bliver hun da ikke rask af. Du kommer aldrig til at forstå, hvad vi har her. Jeg nu væk. Hold nu op. Stop. Jeg har taget noget febernedsættende med til dig. Ja, munden. Drik lidt vand. Så. Det tager i hvert fald det værste. Du skal i hvert fald huske at drikke masser af væske. Og så tager jeg en prøve af det her. Så finder vi hurtigt ud af, hvad det er. Jeg kan se, du allerede har fået det meget bedre. Hva?
bare for at hente din spand. Du var så god i dag. Nu var det ikke længe før den her prøvelsestid, den er over for os. Og du var så modig. Den tapreste lille pige. Guderne har valgt dig til at modstå disse prøvelser af en helt særlig årsag. De vælger nemlig kun de stærkeste af os. Hvil dig lidt. Lægen har været her. Jeg kommer snart tilbage. Jeg vil gerne tjekke ud. Allerede? Men du har jo værelset en nat mere. Det er lige meget. Hvornår går den næste færge? Den gik i eftermiddag. Og den næste, den går på mandag. Så længe jeg vente. Du ligner altså ikke en, der har det godt, du. Jeg vil bare gerne hjem. Så må du få Jørgen til at sejle derover. Det tager 4 dage. Ja, mindst. Kom, lad os finde et sted, du kan sidde. Dagens ret. Er du den pige, som dræbte sit barn i rumlarum? Er du den pige, som dræbte sit barn, sønnen for kongen? Er den pige, som dræbte mit barn i rumlarum? Om hendes hals i rumlarum. De lagde et reb om hendes hals, sønnen for kongen. De trak i rebet, hun blev hængt i rumlarum. De trak i rebet, hun blev hængt, sønnen for kongen. Det var slut